Klokken er 7 i min sommerferie. Lidt tidligere på dag næsten, men jeg synes godt nok, det er en tidlig dag. Fordi jamen, den lille han gad ikke sove. Men det betyder ikke, at vi ikke skal lave noget spændende i dag. Vi skal nemlig til Knuthenborg Safari Park. Og jeg skal se, om jeg kan fange nogle Pokémon. Jeg aner ikke, om der er noget spændende sådan noget overhovedet, men jeg synes, det er det værd. Men nu vil jeg have noget morgenmad og sætte op og lige vågne lidt mere, inden vi tager afsted. Nu er jeg kommet hjem fra Knuthenborg Safari Park, og det var helt vildt dernede. Det, der er mest vildt, det er alle de match-up, der var. Og det har så gjort, at jeg nu kan få en match-up. Men vi venter med den som den sidste. Fordi, som I kan se her, så har jeg min body-pokémon. Nu fik jeg trykket på noget. Min body-pokémon, som har været Scyther i rimelig lang tid. Der har jeg simpelthen fået en ny. Jeg fik den i et æg. Det tror jeg desværre ikke, jeg fik filmet. Og vi kan evolve den nu, så det starter vi lige med, så vi kan få endnu en Pokémon i Pokédex, som jeg ikke har endnu, og jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hedder. Jeg er ikke så stærk i generation 2, som I nok snart har fundet ud af, men jeg skal have dem alle sammen.
Der var den. Hvad hedder den? Den hedder... Det er spændende. Det tager meget lang tid. Scissor. Altså, sagt bare stadig lidt sjovt. Godt nok. Og det betyder så, at jeg skal finde en ny body Pokémon, men det behøver I selvfølgelig ikke sidde og vente på. Og så nåede jeg også lige et raid, inden vi tog derfra. Og det gjorde så, at jeg kan evolve min Bayleaf. Så det vil jeg også lige gøre. Og det er fantastisk. Jeg synes faktisk, at jeg er nået rigtig, rigtig langt taget i betragtning af, at jeg har hørt, så kommer... Eller sæson 3 er kommet i kode nu på den opdatering, som så vidste ikke, den er ikke rigtig kommet til Danmark endnu. Men alle Pokémon fra generation 3 er i koden, og det er mega fedt, for det betyder snart, at generation 3 kommer. Ikke, jeg er jo langt fra færdig. Den er sgu da meget fed, den her. Men det er sjovt, jeg kan se den endnu. Nogle steder, i nogle gyms eller noget som helst. Nå. Men som sagt, så er de på vej. Jeg kender intet til generation 3, tror jeg. Hvis jeg finder nogen der, jeg kender, så skal jeg selvfølgelig nok få det at vide, men der, jeg tror ikke, der er noget. Nå, nu skal vi se. Matchup. Først så skal vi se, hvor mange jeg har fanget. Nej, ved du hvad, vi evolver først. Og den her, den har jeg valgt. Den har 910 CP. Jeg, som I måske ved, så går jeg ikke så meget ved det der med IV og sådan noget. Så lige nu handler det bare om at få en med høj CP for mig. Og den kommer nok til at bide mig halen på et eller andet tidspunkt, eller hvad man siger. Fordi jeg tror ikke, den er særlig god, den her. Men vi har nogle charge TM og sådan noget, så må vi putte det på. Og se, om vi kan få en, der er bedre, så må jeg søge lidt på nettet. Men prøv lige så her. Så har vi Machoke. Og den er lige en tand højere end den anden. Så nu gør jeg sådan her. Transfer. Så har vi kun en tilbage. Jeg giver den lige en favorite, så jeg ikke kommer til at slippe den. Og nu vil vi få Machamp. Machamp er faktisk det første, jeg fik en Pokémon-pakke, dengang jeg var 8 måske. Og der var det den første kort, jeg havde med Glimmer eller Shiny, eller hvad man kalder det. Og det var Machamp, så det var faktisk en af mine favorit-Pokémon. Så den har jeg faktisk glædet mig rigtig meget til at få, og jeg har prøvet at rate den mod den, og jeg har bare ikke kunne få den. Så det har bare været super duper. Og en af de ting, jeg glæder mig allermest til, det er, når de her, de hatcher. 5-10 km sig. Der må være en Paradaxel i. Det håber jeg i hvert fald rigtig meget på dig. Skal vi se en Pokédex nu? Nu er vi på 227, og jeg har set 237. Det begynder virkelig at tage form. Det er fra Fetch, den kan jeg ikke få endnu af gode grunde. Så har vi Tyrus, det kan godt lige være de tre her, ikke? Jeg ved ikke engang, om Tyrus kan, eller om Snorlax kan få sig 10 km. Det finder jeg nok ud af. Men Tyrus, Aerodactyl, Snorlax og Mew og Mewtwo mangler jeg selvfølgelig også af generation 1. Så vi nærmer os. Jeg synes virkelig, det er tæt på nu. Det er meget, meget tæt på. Men jeg når det nok ikke inden generation 3, så skal jeg godt nok være heldig. Men det bliver simpelthen det for det her afsnit af mit Pokémon Go-eventyr. Jeg håber virkelig, at jeg kunne se med, selvom der ikke var så meget med mig, der snakker, mens jeg var ude og køre med familien. Men jeg synes stadigvæk, det var sjovt. Det var vildt at finde alle de match-up dernede. Det havde jeg faktisk slet ikke forestillet mig, at der var noget dernede, men der var faktisk okay meget. Der var et par raids, men ikke, der var slet ikke mennesker nok. Det var også uden for sommerferie, så selvfølgelig er der ikke nogen mennesker. Men det var nemt at overtage de gyms, der var der, så det var jo det, jeg gjorde. Jeg tror, jeg nåede 3 eller 4, og jeg har så stadig 2 af dem. Så det bliver simpelthen det for det her afsnit. Jeg håber, I kunne lide at se med. Hvis I kunne det, så må rigtig gerne stikke den her video et like. Og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu, så kan I se mere Pokémon Go. Og om alt det andet, jeg laver på min kanal. Ha' det fantastisk, til vi ses igen næste gang.